Værsgo, Mads. Hej, Rockstar. Det er Mads her op fra Hirtshals sammen med min bedste ven Fawaz. Vi vil bare sige, at vi tænker på dig, vi med dig, vi støtter dig, og du er for sej. Hej, Rockstar. Jeg er stolt af dig, og jeg så dig, og jeg fører med dig, og jeg støtter dig fra mit hjerte. Du er sej og stærk. Kjære Rockstar. Jeg ønsker bare å sende en hilsen, så du vet at vi støtter deg 100%. Om 5 år, Rockstar, så håper jeg at du spiller på det danske landslaget i fotball, og vi skal vel sitte og se på. Til dig. Jeg ønsker dig, at du kan sove igennem i tryghed her i Danmark, og at du kan vågne med glæde i øjnene og ulet morgenhår. Rockstar, vi heier på dig. Du hører hjemme i Danmark. Kjære Rockstar, vi håper at det gode vi seirer i denne saken, og at du vil få opphold i deilige Danmark. Kæreste Rockstar, det er bare en hilsen her fra mig. Jeg håber snart, du får det positive svar, så du kan blive i Danmark og starte dit liv sammen med din kære familie. Jeg ønsker dig alt det bedste. Mange kram. Rockstar, du er et fantastisk menneske, og du har kun fortjent fantastiske ting her i livet. Held og lykke. Hoshans. Kære Rockstar, sammen med mange andre mennesker så heier jeg for deg. Sender deg bare veldig mange gode klemmer. I will get through this. I will get through this. I will get through this. Hei. Jeg spør meg ofte selv hvorfor mennesker blir så urettferdig behandlet i denne verden vi lever. Mine tanker går til deg, og jeg krysser fingrene for at du får bli, og ønsker deg absolutt alt godt. Hei, Roxa. Jeg håper det går godt for Mimi Sanchez. Hei, hei! Please get me.